Faaborg Havn er porten til øhavet. Herfra sejler færgerne derud til småøerne Bjørnø, Lyø og Avernakø og til Ærø. Så vil du på øhop i det sydfynske øhav, er Faaborg et godt sted at starte. Men du kan også blive her, tage den med ro og opleve den maritime atmosfære tæt på. Faaborg Havn er nemlig en levende havn med stolte søfartstraditioner. Her er stadig fiskere, eget værft, færger og maritim industri. De ligger side om side med de mange lystsejlere og gamle majestætiske træskibe, som særligt om sommeren fylder godt op i havnebassinet. På kajen ved siden af fiskerbådene ligger Øhavscentret. Her kan børn og barnlige sjæle gå på krabbejagt eller klappe en fisk. Faaborg Havn byder også på et moderne havnebad med udspringstårn, sauna, kajakhavn og en børneafdeling med aflukket bassin. Havnens røgeri, iskiosker og restauranter sørger for forplejningen, så du kan sætte dig på bolværket med en is eller en kold øl og indsnuse den maritime stemning.